Circom samarbejder tæt med farmabranchen og leverer automatik, maskinstyring og assistance for at sikre opfyldelse af myndighedskrav. Circom leverer projektering inklusiv design og programmering og sikrer, at designgrundlaget er i orden før implementering. Kunden får sparring efter behov. Sammen skabes en fælles platform for fortolkning af krav og en ansvarsfordeling for at opnå kvalificering og godkendelser. Vi har procesviden og lang erfaring, kender branchen og er inde i standarder som S88 og GAMP5. Derfor kan vi bistå med best practice hele vejen. Circom kan sikre, at nye systemer ikke blot opfylder krav i design og formål, men tillige at systemet er testet på rette niveau og dokumenteret gennem alle faser i hele systemets levetid. Risici vurderes, der tages højde for sporbarhed, migration, sikkerhed og forhold, der indvirker på produktkvalitet. Sammen med kunden skaber Circom en fælles platform for fortolkning og anvendelse af best practice i forhold til opfyldelse af gældende myndighedskrav. Circom, jeres samarbejdspartner, når sikkerhed og kvalitet er vigtigst.